quiz, og den her gang skal jeg så indføre en af de små missioner, hvor jeg skal kæmpe Dimitri Bossen i episode 1. Og hvor, altså, ja, vi skal nå ind til den nye spørgsmål, og så er der fandt i bønge. Og så, så går vi i gang med det samme. Kom så, min ven. Lad os komme hen til vandtårnet. Okay, lad os tage hen til vandtårnet, så. Ja, er det der? Ja, der er det. Så kaster jeg dig op! Hvad er det, du siger? Og jeg har masser af forsøg. Du bliver nødt til at sprænge dig igennem! Fokusere. Hvorfor ventiler skal jeg dreje for at omlægge vandtrykket fra pladser? For at ændre strømmen på vandet, der kommer igennem en ventil, skal jeg trykke på cirkeltasten. Okay, lad os se, hvad vi skal på her. Sendt en mand op for at reparere det. Stjæl nøglerne til hans lastvogn uden at blive set! Nu skal jeg så beskrive, at jeg bliver opdaget, og så står jeg rejse med. Jeg må over på min position på toppen af brødfuldskiltet på natklubben til fase 3. Ja. Super. Ah. Kan du kørt op nu? Okay. Er du klar til at købe fat i harpunlabet? Okay. Oh.
under på. Træk til. Sly! Vagterne har fundet os! Beskyt lastvognen! Hvad kan du modstå tyngdekraft og energi? Det må vi ikke raffinere, Bentley. Okay, hop op, tag Clockwork styrfjer, og vi er skredet! Så har vi så kamp, det må vi tre. Bossen, ude og besøges. Hvad skal Det er meget smidt. Nå, Rakunus, hvad der står ligesom med Dota, der smadrer min hus, og hvordan er med mig? Det sommer. Hvorfor kan du ikke lade blomster og bierne være i fred, min ven? Blomster, ja. Hør her, Denise, du har ingen anelse om, hvad du er gang i. Det her vil mere end totalt smadre dit hus. Se, min ven, jeg kan forstå, du er en sejfælder, en mand med smag, stil, visioner, en ægte fejlsmækker. Se, jeg er sikker på, at to katte som også i en seng kan finde ud af noget, ikke? Ikke cool. Ja, lad os se. Kan du bare sige noget? Du kan godt lide penge, du kan have alle dem, du vil. Jeg kan... Du og resten af klogbanden skal stoppes. Clockwork vil aldrig mere se dagens lys. Overgiv styrefjerne, så vi kan. Hvad er det for noget med uger, min ven? Har du ikke en visioner? Kan du høre, hvad jeg siger? Tror du, at du har det, der skal til? Vær ikke så mild mod dig, når du taler om så store ting. Tror du, du kan ramme mig? Kom med her og lad mig skinne dig. Jeg fatter ikke en lyd af, hvad du siger. Og de tøj stikker. Jeg tror det er godt. Wow, du lader os danse! Let's dance! Okay, det er godt. Okay, hvis jeg så skal du... Jeg kan passe på skuren, at der er skuren i skuren. Og så når han til sidst skal jeg derfra, så kan vi skynde os smør. Og vi skal holde smøren tre gange inden... Nu er det så lige oppe, vi er indtørre. Når jeg faktisk har dig, så vil du gøre, som du finder stedet. Nej. Jeg skal lige finde stedet, hvor man gemmer sig, så skyder samtidig. Yeah.
er det, når det er så er det så over. Yes! Hvad så lige? Nej, ja. Thank you! Ah, det er jo. Fuck this. What? Okay. Yeah, man! Well, I'm Jeg har spændt om det andet, og så tænkte jeg på, om nogle af jer har prøvet på mange vejr i dag. Det er faktisk, at det er en af de spil. Altså, det er købt det endnu. Men jeg prøver lige nu det her. Shooter trykker penge. Det er der ingen ære i. Din nødkasse! Nødkasse? Så vi kan bruge ord. Så vi kan bruge ord. Hvor er en snøde flere? Det er du en kasse. Hvor er det går? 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 Hvorfor så kom på et uhyggeligt tidspunkt, da vi fik noget tricky? I sin egen hed over at være missemand, gik det ud over det hele tiden. Hun lukkede af for, og smidte en frustrerende forfald til bagsvarmer. Banderne og jeg har forlået by og brugt til www.motion.dk. Bandet ville prøve sin nye kort til at forme, og jeg mente, at holdet havde fortjent en lille ferie. Okay, så er episode 1 færdig. Vi starter på episode 2 omkring Rajan. Jeg har også set infoen af Slag 1. Ja, det er bare for et spørgsmål. Er der en ting? Hvad er det for? Okay, hvad er det mærkeligt her? Hvad er det for? Offline. What the